Ja, de kalder det for Fishbone Bay. Mit navn er Hawkeye, Captain Hawkeye. Og det er ikke søvnige sæler, sjove søløver eller håbefulde havet og de tusindvis af landkrabber kommer for at glo på. Nej, folkens, de kommer for at besøge U-58, som er min stolthed. Min ubåd, erhvervet for oceaner og vodka i Murmansk i det herrens år 1991. Her kan ungerne lege og lære, også med luffer, så de selv kan prøve, hvordan det er. Og de kan opleve en spændende verden under havets overflade, uden at blive våde. Men lad os se, hvad hun kan præstere. Er I klar? Kom så! Alle mand, tag plads. Luk alle lurer. Start motorerne. Kom så, din rustbefængte skålserut. Sådan. Klar til dykning. Rulgænger, pas på! Rav ret forude! Så få 3 torpedoer, det var tæt på! Klar til uddykning! Vi går op! Og kaptajn Hawkeye siger tak for besøget!